I længere tid har tavs jeg vet, men det er ikke længere let at stoppe for det væld, der spruler her i mit brystes stulte huler. Jeg er der frem med harpen træer ved det, at julen den er nær. Først tror vi at der er nogen, som at der spiller grammofon. Man hører, da vi lytter nøjere, det er et julerepertøjer. Hos gårdens lirekassemand, vort hjerte løber rent i vand. Hvad er det for en yndig klang, som at der lyder dagen lang, op til mig i min digterstue, så både mig og så min frue befries for hvert sorgens tryk og bliver i vort sind som myg. Og hvor man går af gaden hen, der sælges kort og sprællemænd, er piger små med skæg som spræller, skøn kunst af pap alligeveller, er for en barnefantasi, de er umådelig værdi. Ja, selvom føret er beskidt, sig nærmer dog med raske skridt den glade jul med sne og bjælder, til megen glæde for forældre, som efter dagens hårde tørn om aftenen laver deres børn kulørt og prægtigt julestads til nødder og konfekt og knas. Og barnet utålmodigt længes, det ved jo, at det snart skal hænges med julelys og englehår på træet, som i potten står. Velkommen jul igen til os. De bedste ønsker vi en gros. På julekort hinanden sender, og julelysene vi tænder. For vore børn, hvor er der fred, mens disse langsomt brænder ned. Jo, vi har fakta jul igen, og det er godt med knas i den. Vel var den ej mere til påske, det var i gamle dage måske. Dog for vor længsel mere end nok, giver julen os et vivavok.